Tak. Hej, mit navn er Bille, og jeg skal være sammen med jer de næste par minutter, hvor vi skal have lidt sjov og ballade, imens vi går dybere og dybere, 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 dybere og dybere, hele vejen ned. Her med et øjeblik, så vil jeg tælle fra 1 til 3, og på tallet 3, så vil jeg opdage, at den person, der sidder ved siden af jer, lugter helt fantastisk. Det er den dejligste duft, I nogensinde har duftet. I bliver tiltrukket af duften. Det er det mest ligesom magnet, I bliver suget til duften. I skal bare hen og have duften op i jeres næsebor. Så I skal blive helt tiltrukket af det. I skal bare helt her og suge alt det, I kan få af den dejlige duft ind i jeres næsebor. Hele vejen op. Men lige så snart I hører den her lyd, så bliver det til en helt forfærdelig, ækel, klam, ulækker lugt. Den værste, I nogensinde har lugtet. Og I skal bare væk fra den ulækker lugt, som har sat sig op i næsen. Vær klar til at komme tilbage på 1, 2, 3. Bare duft, den fantastiske duft, der kommer fra naboen. Prøv at lugte. Det dufter godt. Det er det bedste, I nogensinde har lugtet til. En dejlig parfume, kunne det være. En duft af roser. I skal bare have duften helt op i næsen. Sådan en dejlig sommerdag. Kan I mærke det? Helt ind i maven. Og hjertet, det dufter så dejligt. Prøv at få næsen tættere på. Bare få alle de dejlige dufter helt op i næsen. Bare mærke, det dufter dejligt. Hvad er det, du begynder at lugte af? Ej, det var dog en helt forfærdelig duft. Ej, det er lidt dårligt. Det var det værste. Må det om det sidder en side eller den anden side? Nej. Det var nok at mærke helt ned med, og det var dog det værste. Ej, det var ligesom lugten som gammel ost, bare bliver værre og værre. Ligesom ost, der bliver ældre og ældre og begynder at ryge. Man ligesom forestille sig, den bare sætter sig i næsen, kan ikke rigtig komme af med det. Nu er det, begynder at klø sig lidt på næsen, ligesom at få duften ud af næsen, men ej, det bliver værre, værre, værre. Spørg, når du lugter. Kan du lugte? Ja. Hvad lugter det af? Gammel ost. Det dufter dejligt. En god gammel ost. Kan du ikke lide ost? Ja. Hvad synes du, det dufter i morgen? Mand. Det er måske ham, der sidder ved siden af dig, der dufter lidt af mand. Gammel mand. Er det dig, der dufter af gammel mand? Nej. Prøv at kigge på min hånd alle sammen. Prøv at kigge ind midt i min hånd. Så kigger du midt ind i hånden, lige her. Så vil jeg gøre klar til at gå i dyb hypnose. Sov! Endnu dybere, endnu længere ned. Lige præcis. Gå dybere, dybere, dybere. Lige præcis. Lidt over din vind. Ja, lige præcis. Dybere, dybere, dybere. Bare sæt jer op og hold balancen, så I sidder dejligt og afslappet. Lige præcis. Dybere, dybere.